Hans barn skulle være den yngste, som havde været i alle amerikanske nationalparker. Så de rejste simpelthen bare rundt, og det var en pickup truck. Ja, en all-American Ram pickup truck, de bare kørte rundt i. Og med sådan en køleboks, hvor han lige havde en laks, han havde skudt med en harpun. Eller sådan noget. Det var så super freaking cool. Og så super amerikansk, ikke? Altså. Og så kom vi der med vores kæmpe van, og jeg kan huske, at vi havde været inde og købe sådan i Walmart noget thai eller et eller andet China boxes, fordi vi kunne ikke lige overskue at lave mad den dag. Og så kom vi ud til de her vegan-par, som havde skudt deres egen... det er så ikke vegan, hvis de har spist en laks. Nej, whatever. Men jo, det tror jeg faktisk kun var, eller så hun blevet det senere, der var meget. Men så var i hvert fald, han havde så skudt sin egen fisk med harpun, og sad der og sagde, vi ikke har noget af den. Jo tak, så vi endte med overhovedet ikke at spise det der, boxes, vi havde med der. Men til gengæld, så gav vi vin. Og jeg tror, vi endte med at drikke 5 flasker. Ja, vi var fulde den aften. Ja, og så lagde de jo bare deres barn til at sove. Ja, det var sindssygt. I teltet, ude i skovbrynet. Barnet var altså ikke engang 1 år. Okay, det var okay, hvor kan man forestille sig, at der er bjørne i sådan en naturpark? Hvad med tæt på en campingplads, hvor der er noget mad i skraldespanden? Ja, det ville jeg gå hen, hvis jeg var bjørn. Og vil du gå midt ind på campingpladsen? Nej, jeg vil luske rundt i skovbrynet omkring campingpladsen. Og hvor var det, de lagde deres barn til at sove? Lige præcis der. I telt. Ja. Lige i skovbrynet, hvor man okay, det er jo en bjørnesnack. Ja. De bare sådan der var vi begge to sådan et, are you sure this is safe?